Den 25. maj, der står der FC Midtjylland Randers på kampplakaten. Ja. Hvad forventer du af den kamp? Der er heldigvis lang tid til, fordi det bliver specielt. Det bliver rigtig, rigtig specielt. Jamen, altså, jeg ved ikke på nuværende tidspunkt, hvordan jeg skal forberede mig til den kamp, fordi det bliver så mærkeligt en oplevelse. Så det har jeg da heldigvis nogle måneder til at forberede mig på. Hvad er det, der bliver sværest? Ja, det er at dreje til højre, når man kommer ind, så man ikke går ind og sammen med Midtjyllands spillere. Ej, det bliver specielt på den måde. Man ved ikke, hvordan Midtjyllands tilskuere de takler situationen. Og altså, man kommer til at møde alle de mennesker, som man normalt pænt giver hånd og siger hej til. Men altså, det vil man selvfølgelig måske stadigvæk gøre. Med hensyn til fansene, hvad forventer du af dem? Altså, er der noget, du vil sige til dem? Nej, jeg tror, de har forstået situationen, hvordan det ligger, og der var ikke rigtig nogen valgmuligheder for mig. Og i og for sig heller ikke for klubben, ser det ikke ud til. Så altså, sådan er det nogle gange, og så håber jeg, at de behandler mig ordentligt.